Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi spise ingefær. Ingefær challenge. Husk at gå ind og subscribe til vores gaming kanal. Der er linket på beskrivelsen igen i dag. Og så vi har drikke her. Ja, det er min, og Elias står der med Coca-Cola. Så vi begynder nu. I kan se, vi er oppe på et tag, så kan vi se vores vlog. Ja. 3, 2, 1. Det er frisk ingefær. Mm. Det er surt. Så drikker vi. Så kan jeg lige høre kongelyden. Så jeg tager en bid til. Ja, tager en bid til det. Er det godt for jer? Prøv det her. Det er overraskende stærkt. 3, 2. Okay. Åh, det knæder så godt. Wow. Jeg kvarger. Jeg spiller lige ud over taget. Jeg skal lige så meget ned og drikke. Og lort, det er egentlig færdigt. Vi brugte 30 kroner, eller 13. Skriv ned i. Kom der, hvad vi ellers skal lave til vores hus. Ja. Vi har tre der, vi siger det ikke. Hun er så special. Krille. Det her, det er bare en opvarmning til hun er så special. Ja, en opvarmning. Og hun hænger i vogn. Kan I se det? Det var fucking nice, det der. Jeg skal ikke have mere. Jeg er ikke mig, mand. Ved du hvad? Kalle, film lige på mig. Kalle, film lige på mig. Så skal du kigge film lige på mig. Hvad ved du? Det er optaget samme dag som i går. Ej, jeg fucking animals. GG. Håber I kunne lide vores slow motion clip.